I den her video skal du se, hvordan du kan oprette en app. Så jeg viser dig, hvordan du opretter den, hvordan du indsætter felter. Vi skal også se, hvordan du kan afprøve din app. Hvordan at man åbner WebGIS for at se data og for at downloade data. Vi starter med at gå ind på hjemmesiden, der hedder giscloud.com. Der findes jo rigtig mange forskellige udbydere af apps, men det her det er bare en af dem. Du skal ind og vælge at signe op, det vil sige, at du skal oprette dig som bruger. Det har jeg allerede gjort, så jeg vælger at gå hen på login for at få læst mig ind i programmet igen. Når jeg kommer ind på hjemmesiden, så bliver der vist to skærmbilleder. Til venstre, det er WebGIS'en, som jeg kan gå ind og se mine data i, og til højre, det er her, hvor jeg går hen og opretter en app. Jeg klikker på den højre til at starte med. Den nu går så ind i den sidste, som jeg har arbejdet med, og heroppe til venstre, der vælger jeg at lige gå tilbage, så jeg kan se mine projekter. Som du kan se, så har jeg lavet en del projekter her tidligere, de bliver simpelthen vist i en lang liste hernede. Jeg skal til at lave et nyt projekt, og det her projekt kalder jeg Trarik. Og når jeg så står herhenne på listen med et felter, jeg kan lave, så bliver der vist tre felter, og jeg har der, hvor jeg kan tilføje et nyt felt. Jeg skal ikke bruge alle tre felter, så jeg sletter de to af dem. Jeg skal se, hvad det er for nogle felter, som jeg skal arbejde med. Det skal jeg jo selvfølgelig have defineret først. Og jeg har lavet en definition på, at jeg vil i min træregistrering herhen lave et felt med art, et felt med tilstand og et felt med foto. Yderligere vil jeg gerne have oprettet, således at jeg kan se, hvem der har optaget data, hvilke dato de er lavet, og med hvilken nøjagtighed, at GPS'en den har registreret data på. Så, jeg skal altså tilbage og have art, tilstand og foto først. Det første felt herhenne, arten, der vælger jeg det som et tekstfelt. Og så skriver jeg herhenne art. Ved at klikke på detaljer, der kan jeg gå hen og tilføje nogle yderligere detaljer til feltet. Det kan være, det er en enkelt linje, eller det kan være, det er en multilinje. Jeg vælger her, det er en enkelt linje. Næste felt, jeg skulle have, det var tilstand. Og tilstanden, det kan jo være god, tilses eller fældet, eller hvad man nu finder på, det skal være. Så der skal altså være flere valgmuligheder, og det vil sige, at jeg laver en select-liste. Jeg tilføjer select-listen til min app, og her skriver jeg så ud for navnet, at den hedder tilstand. Detaljerne i den her, det er så her, hvor jeg skal begynde at tilføje nogle detaljer. God er den første, den næste, den hedder tilses. Og den sidste, den kalder jeg for så fælles. Hvis jeg er ude og lave en træregistrant, hvor jeg skal registrere alle træerne, må jeg jo forestille mig, at de fleste af træerne har en god tilstand. Så jeg, for at undgå at skal udfylde for meget i et schema, så sætter jeg, at den her skal være default, det vil sige, at når jeg kommer til appen og skal udfylde, så er tilstanden som standard god. Jeg lukker igen for detaljerne her. Det næste felt, jeg vil have, det er et foto, og det vil sige, at herhenne der kan man se, at man kan tilføje, jeg kan lige så godt gennemgå dem fra en ende af tekster, tal, dato og tid. Det vil sige, hvis jeg skal ud og have registreret et eller andet tidspunkt, dato og tidspunkt. Det kan være mange forskellige ting, men ikke den måde, jeg vil bruge den på senere. Select-liste, det er sådan en drop-down. Radio buttons minder lidt om en select-liste. Checkboxes, der kan jeg have flere valgmuligheder. Her kommer jeg så ned til foto. Jeg kan også lave en audio recording eller en QR, en barcode scanning. Hernede i bunden, der kommer jeg så til dem, som jeg også gerne vil bruge senere. Jeg vil gerne have fat i, den kom her, username. Det vil sige, at jeg kan registrere brugeren, der har været herude. Og den sidste, jeg vil have herhenne, eller de to sidste, det er accuracy og time. Men lige nu her var det foto, det hele drejede sig om. Så jeg klikker på foto. Add new field, og skriver herhenne foto.
Vi går til de sidste tre felter. Det var username, hvor jeg tilføjer. Og det er så brugernavn, jeg kan herinde. Jeg kan ikke tilføje nogle detaljer på dem herinde på. Jeg tilføjer et felt mere, som der hed med dato. Den hedder så time i det her tilfælde. Tilføjer felt. Og tager den sidste, der hedder accuracy. Og jeg tilføjer et nyt felt herinde på. Så er jeg færdig med at tilføje felter. Og jeg går nu over og skal til at gemme det, jeg har arbejdet med. Det er faktisk gemt heroppe. Der kommer normalt en besked om, hver gang at jeg laver noget nyt, så begynder den at gemme. Jeg klikker på til venstre her på den grønne knap, Create Project. Og så er projektet det er blevet gemt. Jeg kommer ud og kan se et preview af min form. Her der kan jeg altså skrive noget tekst. Der kan jeg for eksempel skrive, at det er en bøg. Tilstanden, den stod som standard god, men jeg kan jo så også vælge at skrive tilses eller fælles. Og her kunne jeg så tage et billede, et eller flere billeder. De tre sidste felter herhenne, kan du ikke se i appen. Den kan du kun se, når du kommer ind og går til attributtabellen og data, som du kan føre videre over i GIS. Jeg går så tilbage ud og ser på min liste. Hvis jeg nu vil ind og rette igen i min trærik, så går jeg ned og vælger trærik og vælger og siger Edit Project. Så kan jeg gå ind og rette til, hvis jeg nu har stadig forkert, eller hvis jeg har glemt et felt. Eller hvis det er, at jeg vil ændre på nogle slette på nogle af felterne herinde. Jeg er så færdig her nu. Nu skal vi over og se, hvordan det ser ud på min app. Så jeg nu skal have fat i mobiltelefonen. Så er jeg tilbage, og så kan du se, hvordan det ser ud på min mobiltelefon. Jeg har været inde i App Store, hvor at jeg søger på GIS Cloud. Der ligger tre forskellige, når jeg søger på GIS Cloud. Der er en GIS Cloud Viewer, og så er der en, der hedder Mobile Data Collection. Som du kan se, så har jeg allerede installeret den her. Men ellers så skal du bare klikke på at installere. Så går jeg tilbage og kigger, når jeg nu har fået installeret programmet, så kommer der en ikon, som du kan se her, der står GIS, og så er der en sky herinde på. Så jeg starter lige programmet. Da jeg har været inde på den en gang tidligere, så kommer den ind og starter herinde. Jeg skal selvfølgelig hen og have logget mig af først, så du kan se, hvordan det ser ud, når jeg logger mig på. Jeg skriver igen min e-mailadresse herinde på, og så skriver jeg mit password herinde på. Sådan her, og så klikker jeg på login. Herinde kan jeg så se, hvilke projekter det er, at jeg kan arbejde med. Og jeg kan se, at jeg har den, der hedder Trarik. Det er den, som jeg lavede før. Du så lige videoen før, så den markerer jeg. Og jeg klikker lige på Refresh Form. Den her knap med Refresh Form, den er lidt vigtig, hvis du senere går over og retter i din app inde på hjemmesiden. Og nu også gerne vil have det videre ud på din mobiltelefon. Der skal du så lige hen og sige Refresh. Så går du her i nederste venstre hjørne, går du ind på den, der hedder Form. Og så kan du se, at der er din form herinde på. Jeg har ikke fået husket at tænde for min GPS, så jeg skal lige op og tænde for GPS'en først, før jeg så kan gå tilbage igen. Og så står den, at den vil have Getting Location. Nogle gange, nogle telefoner vil simpelthen ikke bruge, at jeg først tænder GPS'en, efter jeg har tændt appen herhen. Men det gjorde min her, der var jeg heldig. Jeg har muligheden for at registrere min GPS, og jeg har muligheden for at lave en pinpoint. Nu sidder jeg jo indendørs og optager den her video, så min nøjagtighed er ikke helt fantastisk stor. Hvis jeg var ude, ville det jo være noget bedre, men 6 meter er da stadigvæk helt okay. Det tager et par minutter, før at GPS'en ligesom har fundet fat i de satellitter, der er hen over hovedet på en. Så man skal ikke bare starte med at tro, at man kan tænde med det samme, og så få en høj nøjagtighed. Nogle smartphones har en meget dårlig GPS, og der får man altså ikke nøjagtighed mere end 15-20 meter. Men lad os se, hvis jeg trykker på Show on Map, og så se, hvad der kommer frem til her. Hvis jeg prøver at zoome lidt ind,
så ser det næsten ud, som om jeg sidder i vores drivhus eller udenfor. Jeg skulle faktisk være placeret lige hernede på kortet her. Gad vide, om det bliver bedre. Pyt tilbage. Jeg går tilbage i formularen. Hvis det var, at jeg ville ikke anvende GPS'en, men at jeg kunne pinpointe, så ville jeg få muligheden for at vælge en select location, og så kunne jeg selv sætte mit punkt og sige, at jeg sidder herinde på. Så skal jeg selvfølgelig acceptere det valg herhenne. Jeg går lige tilbage og lader GPS'en tage det hele. Den første, jeg gerne vil registrere, det er en bøg. Så jeg klikker ind i feltet, og så skriver jeg bøg. Den vil ikke tage bøg med her med et ø. Og det er jo et spørgsmål, om det er noget med encoding, altså skrifttyper og andet. Så jeg bliver nødt til her at skrive B-O-E-G. Jeg kunne jo have lavet det sådan, at jeg havde lavet en drop-down med de mest almindelige navne på med E, Ø og U. Så hopper jeg ned til tilstanden, og som du kan se, så stod tilstanden jo som god, fordi jeg satte den som default. Nu har jeg ikke nogen gode bøgetræer stående lige herinde, så jeg vælger, at den skal være tilses. Og den sidste herinde, der kunne jeg så vælge at tage enten fra kameraet, hvor jeg har nogle billeder liggende, eller jeg kan, omvendt fra et album, hvor jeg har billederne liggende, eller jeg kan gå hen og tage et billede med mit kamera. Og jeg tager kameraet derhen. Det er måske ikke lige den mest almindelige bøg, vi har her. Vi tager et billede af den. Og så står der, vil du prøve igen, eller er det ok? Det er helt ok i det her tilfælde her. Det kunne være, at jeg skulle ændre den fra bø til julerose i stedet for, men nu får den lov til at blive med at være en bø. Jeg kan tage flere billeder, hvis jeg vil, og jeg kan også slette billederne. Når at jeg er ved at være færdig med at lave alle mine registreringer, så trykker jeg på send. Og i det tidspunkt, jeg trykker på send, det er der, at koordinaterne bliver gemt. Det vil sige, at du skal ikke begynde at registrere og sige, nu har jeg taget billederne, og begynde så at gå og trykke send. Hvis du skal tage GPS-koordinaten for den her lokalitet, så er det lige det her, hvor du står. Jeg trykker på send. Hvis jeg står og ikke har internetforbindelse, så bliver min data blive ved med at stå i kø herhenne på. Og så først når jeg kommer ind og får internetforbindelse, så kommer de, bliver de sendt afsted. Som du kan se, så bliver min ved med at stå i kø, og det vil sige, jeg kan se på min GPS eller på min telefon, at den burde være på internettet, så jeg går lige over i settings og ser, hvad der kunne være galt herover, og så zoomer jeg ned og så ser jeg, det har ikke noget med ekstern, det her henne, den siger send using datanetværk, og den skal jeg jo selvfølgelig lige have slået til først. Så går jeg tilbage i min form, og nu kan jeg se, at nu er den blevet sendt. Hvis jeg vil se mit kort og se, hvad der er blevet optaget, så klikker jeg lige herhenne på. Jeg er kommet til at sætte to markeringer. Jeg klikker lige på den første og ser, hvad den var på herhenne. Det var en bøg, der skulle tilses, og så kan jeg se mit foto. Den så jo fin ud. Jeg går tilbage igen. Så klikker jeg lige på den anden og ser, hvad nu det her for en? Nå, der har jeg en, som der står tilstanden er god, men der står i øvrigt heller ikke nogen andre ting på. Den vil jeg tillade mig at slette, så der klikker jeg på delete. Jeg går tilbage til den første, jeg optog herhenne før. Læg mærke til, at der står bøg, tilses, foto, men jeg har også mit brugernavn med min mail, og så står der et tidsstempel. Når det står herinde på, ligner det bare en række tal, men når du får det over i GIS, så vil det faktisk være med en rigtig dato og tidsformat. Og så har den valgt, at den har blevet optaget med en nøjagtighed på 8 meter. Det passer jo så ikke helt i det her tilfælde, men det lader jeg bare stå. Hvis jeg vil redigere, så kunne jeg gå op og trykke på Edit, og så kommer jeg tilbage og kan foretage redigeringer, som jeg hele tiden har gjort. Jeg trykker igen tilbage på Edit. Nu går jeg så over til kigger på den, der hedder Map, og nu kan du se, nu har jeg lagt en række træer ind. Da det her det er en videooptagelse, så har jeg siddet og lavet dem med pinpoint alle sammen. Jeg skal nu tilbage over i WebGIS.
Og jeg stod jo herinde før, så der logger jeg lige ud. For at komme ind på det rigtige sted, så skal jeg ikke ind på den, der hedder MDC. Jeg går ind igen på den, der hedder gizcloud.com og logger mig ind på der. Og herinde, der står jeg så klar til at kan begynde at bruge start og bruge webgizzen. Når jeg sidder og skal arbejde her, der er en kollega, der sidder og nyser, mens jeg optager video. Det må du lige lytte på. Hvis du første gang kommer ind og skal bruge det her, så vil du stå, du skal udfylde med navn og telefonnummer. Og så husk at vælge den, der hedder en free license. Ikke en trial version, men en free license. Jeg klikker nu over på start på den til venstre. Og se, nu var jeg så heldig, nu kom den faktisk over og sagde, at jeg skulle hen og vælge, hvad jeg har herhenne. Og jeg har valgt en free license, så står der, men du har to private maps herhenne. Jamen, den klikker jeg så lige på. Så står der, free license does not allow private maps. Jamen, det er helt okay, så jeg vil gerne have lavet dem til public available. Sådan her. Så skulle det være slut med at have nogle private kort. Klik ikke på nogle af dem her hernede. Jeg lukker igen det her vindue. Nu kan jeg komme ind og se mine kort. Der var den, der hed Trærik. Den klikker jeg på herhenne. Og så kan du se, jeg pakker lige min attributtabel sammen. Så kan du se, her ligger der 5 punkter. Der er et lag, der hedder Trærik. Og jeg har et baggrundslag, der hedder Mapbox Street. Jeg kan åbne min data igen, så du kan se attributtabellen. De har fået nogle ID. Læg mærke til, at toren manglede. Det var den, som jeg tidligere i videoen gik ind og slettede. Og læg mærke til, at jeg har kun billedet på den ene af dem. Brugernavnet var alle sammen med mit brugernavn. Og herhenne, der kan du se, at jeg har mit dato og tid. Den første står der en nøjagtighed på 8 meter. Det var den, jeg optog direkte på GPS'en. Og de efterfølgende har jeg pinpointet selv. Så står der en nøjagtighed på 0, fordi at man kan ikke angive nøjagtigheden. Hvis jeg går hen i laget, hen i fanbladet, der hedder Layer, har jeg muligheden for at kunne eksportere mine data. Og jeg kan klikke herhen på Export Layer. Og der vælger jeg, at det skal være en Esri Shape-fil. Og den gemmer så mine punkter. Den gemmer ikke billederne herhenne. Jeg trykker så på Trærik, og dem kan jeg så åbne zip-filen og udpakke dem og åbne inde i cookies. Hvis jeg ønsker at se en form for en attributtabel med mine billeder også, så kan jeg trykke på den, der hedder Report. Og herhenne, der kan jeg så sige, hvilke nogle felter vil jeg have med på. Og lige nu tager jeg bare og fjerner dem her, så jeg bare kan se 4 felter herhenne på. Og så trykker jeg på Create Report. Og så får jeg så nu ID-numrene. Jeg får arten, tilstanden. Og så får jeg fotoet, som jeg faktisk også kan klikke på, så jeg kan se det i større format. Hvis jeg ønsker at få de her data ned, hvor jeg også downloader billederne, skal jeg bruge noget, der hedder en FTP-overførsel. Og det kan man søge efter herhenne i User Manual. Og så kan jeg søge efter Download Photos. Så forklares der, hvordan man gør det. Det er ikke helt nemt. God arbejdslyst!